været en af Kitty. Okay, godmorgen guys. Jeg har virkelig morgenpæs lige nu, hold da op. Jeg er lige vågnet. I dag der er det mandag. Jeg har ikke sådan vildt mange planer i dag faktisk. Eller jeg har faktisk nogle ting. Jeg har faktisk nogle planer. Hvad lurer jeg for? Jeg ved det ikke. Jeg bliver så træt, mand. Klokken den er 10. Jeg gik i seng virkelig sent i går. Sådan, jeg tror jeg gik i seng klokken 2 eller sådan noget. Og jeg var altså bare alene. Altså jeg var bare i mit eget selskab. Så derfor er det altså fucking ansvarligt, når man går i seng så sent, når man bare er sammen med sig selv. Men det var fordi jeg læste en bog. Og så ville jeg bare virkelig gerne være færdig med den. Så der jeg kan gå i gang med en ny bog. Eller købe en ny bog med god samvittighed. Men jeg er næsten færdig med den nu. Jeg nævnte den faktisk også i min sidste video. Men jeg snakkede ikke rigtig om den. Jeg får faktisk ret ofte beskeder på Instagram om jeg ikke vil snakke mere om bøger. Så jeg ved det ikke, jeg overvejer lidt at lave en video, hvor jeg bare snakker om bøger. Jeg føler bare, at der er mange, der synes, det er lidt kedeligt, hvis jeg snakker om det i mine vlogs. Jeg ved det ikke rigtigt. Det er basically bare en bog, hvor de snakker om kærlighed. Og det lyder måske lidt kedeligt, fordi den er mega lang, og man tænker, okay, hvor lang tid kan man lige snakke om kærlighed? Den er så god, altså. Det er en meget sådan anderledes måde at snakke om kærlighed på. Den er meget undervurderet. Jeg havde i hvert fald aldrig hørt om den før, der var lige så den. Jeg er rimelig hungry. Lad os lave mad. Jeg har lavet min mad. Det er så irriterende. Okay, nu er jeg bare real. Fordi jeg føler bare, at jeg er så dårlig til. Okay, jeg føler meget hurtigt, man kan mærke i mine videoer, om jeg er i godt humør eller dårlig humør. Min sidste video, der var jeg så fucking godt humør. Det kørte bare. Mit liv kører stadig. Jeg er meget glad for mit liv. Jeg er sgu lidt moody i dag, fordi der er sket nogle ting. Så jeg er ikke lige sådan på toppen i dag, men jeg prøver at få det godt. Det skal nok blive en god dag i dag. Jeg vil bare sige det, fordi sådan... Jeg ved ikke, jeg føler selv, det er mega tydeligt i mine videoer, hvis der jeg har det nederen. Men det ved jeg faktisk ikke, om det er for andre, når de ser det. Og fordi der bliver klippet i så hurtigt og sådan noget, så ved man det jo nok ikke. Ligesom alle andre kan have en shit i dag, så har jeg lidt en sådan... Ikke så fantastisk dag i dag. Men det kan vende, altså jeg er lige stået op, så Ej, og der er noget, jeg skal mega snart. Nej, gud. Oh my god. Den her video, den er filmet den 7. februar, men den skal først ud den 19. tror jeg. Det vil sige, at den ting, jeg skal, som jeg virkelig gerne vil fortælle jer, den har jeg allerede været afsted til. Det, jeg er vildt excited over, er, at jeg skal til London. Så jeg prøver også lige at sådan finde ud af de her dage, præcis hvad jeg skal pakke, og hvad jeg skal forberede, og hvad jeg skal have med og sådan noget, for det har jeg ikke så godt styr på. Jeg har købt sådan nogle vakuumposer, som jeg virkelig håber virker. Jeg har aldrig prøvet det før. Det gør mig faktisk ret glad, kunne jeg mærke, at jeg lige måtte kunne fortælle jer om det. Det er det, jeg fokuserer på meget de her dage. Det er basically bare, at jeg skal afsted til London. Lige nu ved jeg jo ikke, hvordan det kommer til at gå. Sådan, det kan være, at jeg får en forfærdelig tur. 7-13, touchwood, whatever. Men ja, og så håber jeg også, at jeg kan filme mit Lisa i dag, måske. Fordi at, I har jo stadig ikke set hende. Men hvis I følger mig på Instagram, med Lisa min roomie, by the way. Hvis I følger mig på Instagram, så har I set hende mange gange. I har ikke sådan mødt hende ordentligt. Jeg har gjort mig klar. Og ja, jeg har egentlig bare tænkt mig at tage ud og have min pakke fra NKD nu. Og det var meningen, at jeg skulle være sammen med Jasmin om eftermiddagen, men vi skal så være sammen om aftenen i stedet for. Så ja, jeg skal ud og spise aftensmad med hende senere. Ellers så ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Jeg overvejer lidt at tage op på en café her i nærheden af, hvor jeg bor, så læse min bog færdig, som jeg er i gang med. Let's go. Woohoo. Nå, guys, jeg tænkte, at I skulle møde med Lisa for første gang. Så vi har tænkt os at tage et ingefærshot. Tada! Hallo! I så hende i min sidste video, men I så hende ikke rigtigt, før jeg skulle slå hende ud. Det er rigtigt. Jeg havde min avocado-dragt på. Kan du vise en collection? Jeg føler, det siger meget om en person, når man har meget nattøj. Oh my god. Avocado med toast. Minions natbukser. Er du pakkesk? Jeg håber, I fik inspiration. Længe tilbage nede under. Jeg ved ikke, nogen som ser den video, hvor jeg snakker om dig. Der var den video, hvor du var sådan... Jeg skal blive sammen med en fremmed, og jeg er bange, og så det føler jeg lidt sjovt. Du virkede ikke særlig intrigued over, at jeg flyttede ind, og så er jeg sådan, okay, super. Det var faktisk særlig slemt. Nej, det synes jeg heller ikke. Det var slemt. Jeg har virkelig ikke noget at lave for tiden, og det ved jeg, det har mig lidt. Vores liv går faktisk tit meget parallelt, det er lidt uhyggeligt. Hvor mange dage vi ikke sådan bruger i køkkenet. Hvor man bare føler, at man har siddet her i et døgn, altså hvor vi bare sidder og snakker. Hallo, jeg tænker at tage op på en café, bare her på Enghave Plads. Færdiggør min bog, fordi jeg mangler alligevel et stykke af den, og sådan... Det var lidt steneren, føler jeg, sådan at sidde herhjemme og læse, og så er det nemmere sådan at tage ud og læse. Jeg ved ikke hvorfor, sådan, så føler jeg bare mere produktiv, selvom at... Egentlig så bruger jeg bare flere penge, når jeg bare kunne sidde i min seng, men ja. The book. Det blæser så meget udenfor. Altså jeg troede virkelig sådan, at det ville være sådan virkelig godt vejr i dag. Da jeg kiggede ud, fordi der er helt blå himmel, og solen skinner også. Men det blæser så bare helvede til. Jeg har
som en ting på NAKD. Jeg tænker alligevel, hvis jeg det. Jeg ved ikke, hvad det her var. Sorry. Men rabatkoden kommer til at stå lige her. Ja, hvor lang tid den er gyldig til og sådan noget. Det er fordi, jeg ikke har fået informationerne endnu, okay? Det der vanskeligt med skam. Jeg ved, hvilken ting jeg gerne vil starte med, fordi det er min yndlingsting. Jeg er blevet ret træt af den jakke, jeg har, fordi jeg har en lang vinterjakke. Og jeg føler bare, altså man ser dum ud i en lang vinterjakke. Altid. Sådan specielt bagfra, så ligner man bare sådan warm, I don't know. Jeg elsker den her, og jeg elsker, hvor højt op den går i halsen. Det er virkelig min yndlingsting for den her måned. Min er small, og jeg er 68 høj, tror jeg. 69, 68. Jeg tænkte lige, jeg vil vise jer et sæt undertøj, som jeg også har modtaget derfra. Vise jer det. Jeg prøver det ikke lige på. Det er blot. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for kameraet. Vasker det lidt ud. Også blå. Det er mega cute, mega cute. Og så har vi en sweater. Jeg tager den lige på. Tada! Det er også en af mine yndlingsting, men det kommer jeg sikkert til at sige med alle de her ting, så jeg skal holde kæft. Og så har vi også en top. Jeg tager den lige på, men den er faktisk lidt for stor til mig. Tada! Og ja, man skal naturligvis, eller skal ikke, jeg kan ikke fortælle jer, hvad I skal gøre. men ja, jeg vil normalt have en stropløs BH på. Den er ret cute, jeg har den på sådan med min vest ud over. Så er det nice ud. Virkelig glad for den her. Oh my god, den kjole, jeg skal tage til på nu, ikke også? Prøv lige at se, hvor fucking flot den er. Jeg synes, den er flot. Cute. Den kunne måske godt have været nummer mindre. Det ved ikke, hvorfor har været endnu strammere, måske lidt kortere. Ja, jeg ved ikke lige. Den var meget, meget lang. Og så har jeg også strandkjole. Og jeg kommer ikke til at prøve den på, fordi den er meget gennemsigtig. Men jeg kan sætte billedet ind af den, og den er så flot. Men der bliver nok også gået en størrelse ned. For den er lidt for stor til mig, så den kunne godt have siddet lidt strammere. Og så har vi nogle bukser. Da-da. Jeg elsker farven på dem. Og hvad hedder det? Wow. Og syninger. Det fungerede ikke, okay? Jeg elsker syningerne på dem, prøver jeg for at sige. Lidt store. Skulle nok have haft min størrelse mindre. Alle tingene vil selvfølgelig være linket nede under. Husk at benytte en rabatkode, hvis I køber noget. Eller igen, jeg kan ikke fortælle jer, hvad I skal gøre, men det vil være en idé. Hello guys. Jeg er blevet nødt til at stoppe videoen her, fordi at jeg filmede ikke mere den dag, fordi som jeg startede ud med at sige, så havde jeg det ikke sådan vildt fantastisk. Og jeg har for travlt med at filme andre videoer til at putte mere ind i den. Så den her video blev lidt kort, men glæder jeg til min næste video, fordi det gør jeg i hvert fald. Men ja, så ses vi bare i min næste video. Bye!